Her er Lasse Leif. Lasse Leif er 3 år. Han bor sammen med sin mor og sin far og sin ven, Luske Lise. Luske Lise er en dukke, som Lasse Leif engang fik af sin mor. Lasse Leif kan godt lide at lege. Han vil helst lege i stuen. Der er meget bedre plads, end der er på hans værelse. Nede i stuen kan han hoppe højt i sofaen sammen med Luske Lise. De hopper, så puderne flyver til alle sider. Bagefter springer de ud fra armlænet og ned på hønderne og slår koldbøller. De bygger også deres helt egen ridderborg. Det er sjovt at gøre i stuen, for så kan de bruge alle de voksnes bøger og film som mursten. Men Lasse Leifs mor kan ikke lide, når han leger vildt. Nu sætter jeg en film på. Det er en dejlig historie med en sød lille bamse, så kan du sidde stille og se den helt stille, siger hun. Luske Lise synes bamsefilmen er kedelig. Hun begynder at hoppe igen. Hvis du ikke kan opføre dig ordentligt, må du gå udenfor, råber Lasse Leifs mor ude fra køkkenet. Luske Lise rækker tunge efter Lasse Leifs mor. Det er hende, der skal opføre sig ordentligt. Hun vil altid bestemme alting, siger hun. Bare vi var alene hjemme, så kunne vi bestemme selv. Lasse Leifs mor stikker hovedet ind ad døren. Jeg mente det. Sid stille, siger hun strengt, med mor rynker i panden. Jeg går lige ud med skraldet. Sid pænt så længe. Men Luske Lise kan slet ikke finde ud af at sidde pænt. Hun lister efter, og da Lasse Leifs mor er helt nede ved skraldespanden, smækker Luske Lise døren, og det er med vilje. Låsen siger klik, da den smækker. Så er vi fri for din bestemme alting, mor, griner Luske Lise. Nu er vi helt alene hjemme. Så kan vi gøre lige, hvad vi vil. Det synes Lasse Leif er en god idé. De kan høre Lasse Leifs mor hammer på døren. Luk op, Lasse Leif. Kan du høre mig? Luk så op. Hun ringer også med ringeklokken rigtig mange gange. Selvfølgelig kan Lasse Leif høre sin mor hammer og banke og ringe med dørklokken. Han er lige ved at gå ud og lukke op. Men så skruer Luske Lise bare op for bamsefilmen. Og så kan han ikke høre noget længere. Så bygger Lasse Leif og Luske Lise videre på deres borg. Nu kan de gøre alt det, de ikke må. De stabler spisestuestolene op som tårne, og de sætter alle potteplanterne op omkring borgen, så de har en skov. Nu skal vi klæres ud som riddere, siger Luske Lise, og så skal vi røve borgen. De bruger en kost og en støvsuger som heste og sætter gryder på hovedet som hjelme. De bruger grydeskære som sværd og grydelåg som skjold. Lasse Leifs grydehjelm er ikke helt ren, men Luske Lise synes ikke, det gør noget. Så ser det ud, som om du bløder. Det er sejt, siger hun. De leger, at sofaen er et bjerg, som ridderne gemmer sig i. Så overfalder de borgen. Det er rigtig sjovt. Især, da Luske Lise kommer til at rive i duen. Men så holder bamsefilmen op. Og pludselig kan Lasse Leif igen høre sin mor råbe og hamre på døren. Han kommer pludselig til at savne sin mor helt forfærdeligt. Han løber ud for at låse døren op, men han kan slet ikke finde ud af det. Nu begynder Lasse Leif at græde. Jeg vil ikke være alene hjemme med jer, mor, græder han. Han kan høre, at mor også snøfter lidt ud på den anden side af døren. Hold ud, Lasse Leif, råber mor. Jeg har ringet efter låsesmeden. Han kommer lige straks. Lasse Leif kan høre en bil stoppe ude på vejen, og bagefter hører han en mand, der siger, goddag. Men han kan ikke se ham, for døren er jo lukket. Jeg har ikke tid til at snakke. Jeg skal ind til min lille dreng, råber mor. Låsesmeden skynder sig at låse døren op, og Lasse Leif flyver ud og giver sin mor verdens største knus. Han har så travlt, at han vælter låsesmeden. Undskyld, mor, snøfter Lasse Leif. Men mor er slet ikke vred. Hun krammer ham bare, så hårdt, at han er lige ved at gå midt over. Det må du aldrig gøre igen, hvisker hun, og så hjælper hun låsesmeden op at stå. Mor går ind i stuen. Der er meget rodet. Og borgen er helt ødelagt. Men hun bliver stadig ikke vred. Det får vi alt sammen styr på, siger hun. Og så stryger hun Lasse Leif over håret og krammer ham lidt mere. Men hun får ikke øje på Luske Lise, der stadig hopper i sofaen.